Vi har premiere på NCIS LA til dig i morgen her på 3+, når klokken bliver 20. Om lidt, der drejer det sig om femte runde af Superligaen. Du får masser af mål i Onside om lidt. Programmet præsenterer sig Tony og Guy, Hermit Wardrobe, hår- og stylingprodukter for et fashion look og Matas. For første gang i historien kan dansk fodbold få to hold med i Champions League, når FCK og OB skal ud i altafgørende europæiske opgør. Tirsdag tager FCK hjemme i den stærke Leverkusen. Onsdag, når OB skal forsøge at hente et godt udgangspunkt i Aalborg. Følg de danske hold i jagten på den europæiske drøm. Direkte tirsdag og onsdag på TV3+ og via Play.dk. If you have a problem, if no one else can help, maybe you can hire. You spin me right round, baby, right round. Who is this guy? Plus-filmen The A-Team. Mandag kl. 21 på TV3+. Vi har meget at glæde os til, når både FC København og AB de skal ud og spille om at komme med i Champions League. Vi giver dig begge holds kampe, se med tirsdag og onsdag fra kl. 19. Nu drejer det sig om femte runde af Superligaen i Onside.